Her er hvordan jeg former et sammenloddet blink. Her har vi det flade blink, som er nysølvloddet sammen med kobber. Jeg bruger sådan et par pinde her, især den her til at forme blinken med. Og den her, den bruger jeg sådan ligesom til at lave nakken på blinken med, så den bliver S-formet. Jeg har en klods her, hvor der er sådan et hul, der er formet. Det bliver sådan også næsten S-formet hernede i. Men ja, for det meste så er det sådan lige på at runde det. Så nu vil jeg prøve at vise, hvordan jeg gør det. Jeg sørger for at slå den lige midt i blinket, så man slår imellem hullerne i en ret vinkel. Så begynder at forme og komme. Og det begynder også at buge lidt den vej. Det skal lige have lidt mere. Det gør jeg ved at slå lidt ud i siderne. Jeg skal ikke slå sunderligt hårdt, bare lige nu. Det er spændt med små dask. Og hele tiden sørge for at bevæge pinden, når man slår. Ellers så laver man buler. Nu har blinket sådan set næsten taget form. Giver lige lidt mere. Nu tager jeg lige et andet blink, jeg har formet til at efterligne, eller vurdere om det er slået nok. Det er sådan lige slået rigeligt, men det retter man bare op bagefter. Og prøver at lave nakken på blinket. Og det gør jeg med den her. Jeg starter cirka der, hvor skællene de slutter, eller undskyld, begynder. Så har man faktisk fået lavet det bukser, man skal have. Kigger lige, om den lander sådan nogenlunde sammen med det her. Og det kan man jo se, at det gør den. Det kan vist ikke være bedre. Det er måden, som jeg laver blinkene på, eller former blinkene på.